For satan. De came på den anden pakke. Nej, det gik nok helt derhen, tror jeg. For helvede, mand! Okay, jeg kan faktisk prøve at gøre sådan her. Så bare dreje den lidt. Kan jeg ikke det? Jeg kan sgu ikke få lov til. Kan jeg ikke få lov til? Kan jeg ikke? Kan jeg komme længere tilbage den der? Nej, det går ikke. Jo, sådan der. Det passer da perfekt. Perfektus. Nu er udviklingen så måske bare lidt mærkeligt. Nå. Men vi siger her. Og Jax, der findes 3D bog. Jamen, hvis der var det her, ikke også? Jeg har søst. Men jeg tror, det er i samarbejde med Gaming Guide, de har fået det i. Sådan der. Så skal vi prøve. Altså, Anna Trold. Så går vi i gang. Væk! Væk! Nå. Ja, okay. Hvad siger vi? XL, mand. Tror de, jeg er fed? Nice. Tak for det, Alexander, mand. Wow! Så er der fandme Overpriced Gamers Don't Die. They Respawn XD. Ej. Så har jeg fået sådan en Shark Gaming, tror jeg, XL, mand. Så er der en... Hvis der man nu gerne vil sådan, du ved... Så, eller, men du har lige en kvinde på besøg, ikke også? Og så hun lige skal bruge noget tøj. Så den er god, for den er ekstra large. Så uanset hvor stor en kran der er, så kan hun altid være der. Og vi får en booster. Er det standard size, nej? Så den er større ud. For en booster. Det gør nok ikke monster, ikke også, dreng? Men jeg er skuffet. Skal vi lige... sådan her. Så dreng, vi har fået en t-shirt her. Den kan faktisk lige... voice crack. Den kan vi lige lægge her. Så hvis der er lige for damer på besøg, dreng, så er sådan en XL her, den er fandme god. Den er god. Nå der. Og... Nå. Ja. Nu snakker vi. Ja, tak. Hvad fanden kan Bobby Butterfly Replica? Yes, this isn't a tiger tooth. Altså det her, det er, jeg vil da sige, den her kniv, den er der bedre end hvis det er en eller anden lorte 3D-printet shadow dagger. For, sådan legit ikke også, det er det jeg regnede med, fordi de skulle tjene noget på det. Så jeg regnede med, det var sådan en, de der shadow daggers, de koster sådan 100 kroner. Den her koster sådan 350, tror jeg. Hvis ikke mere. Ej, det er da sygt det her. Jeg er fan. Nu prikker jeg bare hul på posen, mand. Så skarp er den, dreng. Nu prikker jeg lige igennem posen. Ej, jeg er fan. Det mener jeg. Jeg er fan. Jeg er fan. Hvordan fanden får man der ud, mand? Ej, altså normalt så er jeg jo vant til at få sværet ud af buksen rigtig hurtigt, så... Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg er så gammel. Så kan man lige... Hvordan er det, man holder den? Er sådan der? Nej, det er sådan her. Så er det sgu sådan her. Ikke sådan her? Sådan der. Så er der ingen. Skal lige ybe cringe her. Så har vi en... Ja, vi har den her. Så jeg ved godt, de har jo sådan nogle huer på, så vi leger lige til lidt af de huer. Så er vi t-sartet. Så rusher vi lige big. Ej, cringe. Så den kan man lige lave nogle tricks med, du ved. Den er væk, det mener jeg. Den er fandme... Det er omvendt, whatever, man. Altså, det kan da ikke passe, at det spids, det skal hænge ind i. Nej, det er det spids. Det er rigtigt. Så det skal holde sådan her. Tror jeg. Der er på Forening Butterfly Tiger Tooth, dog. Det er derfor, den er rare, så... What the fuck? 400 views, mand! Damn, Daniel! Nå. Skal vi lægge den her til side? Den lægger vi lige her. Så har vi noget her. Cheetos. Jalapeno, man. Så kan det godt være lidt crunchy. Nu vil jeg nok have kaldt det lidt crunchy, ikke også? Men altså... Fornøjelse. Du får lidt amerikansk slik også, selvfølgelig. Americano. Hvad er det her? CSGO-spillet. Og det er så her, hvor man får CS med, tror jeg. Nu har jeg så... det er selvfølgelig fravalgt. Men det skulle meget gerne ligge heri. Jeg ved ikke, om der er noget heri. Nej, det er ikke godt. Men det er jeg godt klar over, dreng. Det er fordi, det har jeg afbestilt. Så det er fordi, jeg har ikke brug for det. Så, og så har vi Shark Gaming armbånd, som jeg faktisk har på i rimelig lang tid, indtil jeg så fik et nyt Minecraft armbånd, som jeg ikke skulle bruge til en skid. Så får lige noget Shark Gaming gear med her, fordi masse Shark Gaming, fordi det er jo
billige computer, eller det er computer, så CSGO spiller man. Spiller du CSIL? Jamen det er det. Er den skarp? Har jeg nogle haters derude i chatten? Nej. Godt. Så får vi en bordskunder. Selvfølgelig. Lige sådan en bordskunder her i gang. Så får vi noget... Jeg er fan! Ja, tak! Jamen altså, nu har jeg ikke smagt det her før, også, dreng. Så vi skal lige smage det her amerikansk slik. 10 fnis. Nice. Mere amerikansk slik. Er vi enige, eller hvad, Lukas? Så er der fandme brænde, hey. Hvad fanden er det her? LOL! Griner. Hvad? Satan, mand. Fuck er det her? Så får man bare sådan en kast, sådan en 3D-printet kastestjerne, mand. Så det var sådan, lige sætter sig lige i ryggen eller andet. Det er sgu da farligt, det her. Vi er næsten på 500 seere, der er en holy rotteost, mand. Hypo power! Hvad fuck er det her? Fuck er det? 480 views, jeg hopper i havnen. Næsten 500 views. Fuck, man. Det er set split for League of Legends. Det er sådan en kastestjerne, mand. Prøv lige at forestille dig, hvor sådan en i ryggen. Det er faktisk rimelig skarp, mand. Det er lige før, vi kan... Det er lige før, man kan skære toast med den. Fra League of Legends. Jamen, det er nemlig også fordi, jeg ved, hvem det er. Det er en kastestjerne, mand. Waller. Flækker lige sådan en låd på en. Nå. Så har vi en The Good Dinosaur. På sådan en lille abe her. Grineren. Og så er der ikke så meget mere i. Okay. All right. Jeg må sige, det er en rimelig CS-related pack XD. Nå, først satan. De kommer oven i hinanden der. 100 bits. Tusind tak for det, Kizukazo. Thank you, dude. Jeg skal du tier. Ny CSGO kniv confirmed, man er gaben. Kappa. No Kappa, mand. Det er serious business. Det var faktisk rigtigt nok. Jeg har faktisk ikke fået den der Pokémon Go pose. Det, jeg ved ikke, om de har fjernet den. Det tror jeg, det har. Fordi det var lige... Pokémon, det var lige fedt i starten, også. Så nu er det bare sådan lidt... Meh. Det nye er at åbne legetøjkasser på Twitch. Er vi enige, man? Fuck CS-kasser. Legetøjkasser, det er jo meget... Altså, det er jo meget bedre. Fuck CS-kasser. Altså... Så tak for de 100 bits. Ja. Hvad skal vi starte med? Tak for alle followers, drenge. Ninja, Avenger og sådan noget shit. CS-spillet. Der har vi her. På 500 seere, mand. Det er for sindssygt, drenge. Tusind tak fordi I givet sig med. Vi har CS-spillet. Lad os lige gennemgå det en gang. Vi har en plastikfigur her. Vi har CSGO, som man får med. Vi har en enkelt boost her. Og så er der fandme Mr. Crunch, man. Han har lige 100 bits. Tak for det. Og så har vi en Haribo. Amerikansk slik XD. GOE på CS. Jamen, jeg fik det ikke med. Ellers så vil jeg nok have givet det væk, fordi... jeg kunne ikke bruge det til noget, så... men hvis I bestiller det, så får I CS med. Det er ikke fordi, jeg er blevet skamet eller noget. Det er jeg godt klar over. Så har vi Matador Mix her. Real Noise. Har vi en kastestjerne her, som vi mener, der er for lol med. Jeg mener stadig, det er en eller anden, man lige kan fyre ryggen på en hater. Så har vi noget Mr. Crunkle her. Eller nogle Cheetos. Det glæder mig til at smage. Det smager sikkert her ulækkert, men fuck det. Så har vi noget... et armbånd for Shark Gaming. Har en bordskåner. Hvilken størrelse er kassen? Kassen, du fik den, ikke? Den er sikkert så stor her. I forhold til mit hoved. Og så har vi vores butterfly knife her, som der er pretty damn. Nice. Og så har vi noget mere brændende til bålet. Så har vi en kæmpe mæssig brand. Og så er der en Shark Gaming t-shirt i XL. 520 seere. Damn. Hvilken størrelse af kassen? Det er en large. Det er large pakken, hvor der følger en kniv med. Jeg tror i small, der følger ikke en kniv med, der følger bare CS med, og så andre ting. I medium, der følger CS med, og så i large. Det er kun large, der følger kniv med.